Lars Christiansen er en af alle tiders bedste danske håndboldspillere. Og i begyndelsen af 2015 blev han indlemmet i Sportens Hall of Fame. Oh! Ja, det ligner nu meget godt, vil jeg sige. Ja, tak. Ja, den er jeg selvfølgelig stolt af. Vi skruer nu tiden tilbage til 1993, hvor Lars Christiansen, der her scorer på straffekast, 21 år gammel, var med til at vinde sølv ved ungdoms-VM i Egypten, hvor værtsnationen slog Danmark 22-19 i finalen. Allerede året forinden havde Lars Christiansen fået sin debut på A-landsholdet, som han optrådte på helt frem til 2012. Det blev i alt til 338 landskampe, og i dem scorer han hele 1503 mål. De store triumfer med landsholdet kom dog for sent i karrieren. Her er han med til at vinde EM-finalen i 2008, hvor det danske herrelandshold efter en afsluttende sejr mod Kroatien for første gang vandt guld ved et stort mesterskab. Hvordan er det så endelig at have fået den? Ja, det er ubeskriveligt. Jeg synes, vi har kæmpet så hårdt for det, og jeg synes, vi var fræk nok med at melde ud fra starten, at vi går efter det guld her. Og der var mange, der sådan var skeptiske over for det. Nu har de sgu lige slået stort nok brød op. Men vi har bevist det, og vi har spillet fantastisk igennem turneringen, og synes også helt fortjent, at vi står med guldmedaljen. Vi har kvalificeret os til EM, VM og OL, så hvad mere kan man drømme om? Det de fleste danskere dog nok husker bedst fra det EM, er Lars Christiansens scoring på straffekast i de allersidste sekunder af semifinalen i Tyskland, der blev slået 26-25. I 2012 var Lars Christiansen så på ny med til at vinde EM-guld med Danmark. Da vi så stod ind og modtog den første gang i Norge, det var helt specielt. Denne gang var det lidt anderledes, fordi historien var fortalt på en anden måde. Den kæmper vi for! Med to nederlag i den indledende gruppe lignede Danmark til at begynde med, nemlig alt andet end en kommende europamester. Men siden blev det til luttersejre. Her scorer Mikkel Hansen Danmarks sidste mål i finalen mod Serbien. Lars Christiansen, der er god plads til at gå selv. Han sover en lille smule, Bertrand Schill. Og det er altså en 1-1-situation. I 2011 var Lars Christiansen med til at spille Danmark i den første VM-finale i 44 år. Og først efter forlænget spilletid endte Frankrig med at snuppe guldet. På klubplan huskes Lars Christiansen især for sine 14 år i den tyske klub Flensburg Handewitt. Og det var først og fremmest her, han opnåede en status som en af verdens bedste på venstre fløj. Her viser Lars Christiansen sin høje klasse i en Champions League-kamp fra 2003. Smukt, må vi også sige. Dette Flensburg Handewitt angreb er. Han spiller Munk Andersen her, der spiller Lars Christiansen fri. Og udligning Lars Christiansen. Landsholdsspiller hos Kolding og en meget, meget dygtig fløjspiller og lynhurtig i kontraspillet. Herhjemme spillede han i to omgange for Kolding IF. Først fra 1992 til 1996, og dernæst fra 2010 til 2012. Og scorer også på sit tredje af slagsen. Men så var det også slut. I maj 2012, hvor Lars Christiansen var blevet 40 år, valgte han at sætte punktum for en imponerende karriere. På et eller andet tidspunkt skulle det jo stoppe. Og for mig har det været noget, der har været under opsejling længe. Altså, det er jo en beslutning, jeg har taget over 6-8 måneder. Og landsholdet meldte jeg allerede ud for et år siden. Jeg havde et år tilbage af min kontrakt, men jeg havde en følelse af, at nu var det nok. Og derfor så valgte jeg at sige tak for den her gang.